og kreativ. Men skal vi ikke her til allersidst lige tage vores lille sjove legesang? Jo, amen, det siger jeg. Vi har alle sammen, og nu skal vi i gang. Og vi skal alle sammen synge denne sang. Ja, vi er her alle sammen, og nu skal vi i gang. Og vi skal alle sammen synge denne sang. Hej. Jeg er egentlig far. Det er egentlig en sjov betegnelse for en mand, der aldrig er alene. Jeg var mere enlig, da jeg boede sammen med børnenes mor. Der kunne man trods alt altid gemme sig ubemærket i et hjørne med en avis. Jeg har ikke altid været alene. I starten var der også en mor. Hun var flink til at hjælpe til derhjemme. Især ved fødslerne var hun en uvurderlig hjælp. Også dengang, at jeg havde en krise, der hed Mette. Og jeg måtte flytte hjemmefra et halvt års tid. Men så en dag, så var hun væk. Lige pludselig efter at have talt om det i 2 år. Hun sagde, hun trængte til at finde sig selv. Og så ledte hun sammen med en, der hed Henrik. Som også var blevet væk. Sammen fandt de hinanden og en halvandenværelses lejlighed. Så sad jeg der med 3 børn. Og råbte på mor, mad og fjernsyn. Det første, det knep det med. Da jeg havde siddet sådan et par måneder, så fik jeg børnene passet hos farmor. Så besluttede jeg mig for at tage i byen for at se, om der ikke skulle være en kvinde, der havde brug for en mand på omkring de 40. Med en studiegæld på 300.000. En halv møbleret lejlighed og 3 børn. Det med at komme i kontakt med kvinderne, det var nemt nok. Men det med børn, det var de ikke meget for. 1 barn, det var okay. Men 3 børn, der stod de af. Den første, hun nåede kun lige at se fotoalbummet af den store drengenes barnedåb. Så smuttede hun. Næste gang gik jeg lidt mere forsigtigt til værks. Jeg anede, at det der med børn, det skulle ligesom listes ind på et mere lempeligt, gunstigt tidspunkt i samtalen. Jeg havde inviteret hende ud på en intim restaurant. Og da vi havde siddet og spist og drukket lidt vin, så sagde jeg sådan lidt henkastet. Nå ja, jeg har forresten også lige nogle børn. Det ved jeg godt, sagde hun. Du har lige siddet og skåret min bøf i småbidder. Hun smuttede, da jeg tørrede hende om munden med servietten, inden jeg kyssede hende. Det er ikke nemt. Jeg har også prøvet det med kontaktannoncer. Varm, virile, handløve, søger løveinde. Holder du af hjemlig hygge og varm i butik?
3 børn og campingture, så kontakt. Den gav ingenting. Men så en dag, så var den der. Lige pludselig efter, jeg havde turet rundt i 14 dage, og kastet mig i favnen på den ene kvinde efter den anden. Ja, bare for at finde en mor til min børn, selvfølgelig. Så stod hun der. 35 år. Lyseblond. Og meget, meget selvstændig. Da vi havde snakket lidt, besluttede vi at gå hjem til mig. Jeg løb i forvejen og fjernede alle legetøjet. Og bedlerne. Og stod det hele ind i børneværelset. Så kom hun hjem til mig. Vi satte os i sofaen. Og jeg trak en god flaske vin op og dæmpede lyset og satte en plade på. Og skete den første katastrofe. Ud røg bamse og kylling på fuld drøn. Jeg forklarede hende, at jeg havde en nevø, som jeg sådan passede i ny og næ. Som aftenen skred frem, så kom vi nærmere og nærmere hinanden. Så skulle hun på toilettet. Der skete den næste katastrofe. Hun tog fejl af toiletdøren og børneværelset. Hun åbnede døren og stod som lammet. Og så begyndte hun at grine. Hun grinede, så tårerne de trillede ned af kinderne på hende. Og så begyndte jeg at grine. Og så sagde hun, det gør overhovedet slet ingenting. Fordi du er lige netop den erfarne mand, som jeg har gået og let efter. Og som jeg ønsker at få nogle børn med, inden jeg bliver alt for gammel. Og så kastede hun sig over mig. Og vi elskede hele natten. Og jeg fik morgenmad på seng. Og nu har hun arrangeret en 3-dages tur til Sverige. Næste gang hun har ægløsning. Men så er der altså bare lige en ting. Det er, at jeg vist nok har glemt at fortælle hende, at jeg er steriliseret. Om jeg håber, det går alligevel. Jeg glæder mig i hvert fald. Og jeg har aldrig været i Sverige. Emil og Mette Svarten. Jeg vil gerne lov til at synge en sang for jer nu, som handler om generationskløfter og slik. Ja, hvad har det nu med hinanden at gøre? Men forklaring følger, det er jo sådan, at den her sang ufrivilligt blev et stort hit nede i Bonbonland. Og så er der måske nogen, der tænker, at de har nok fået en masse penge for at lave den her sang, men det har vi ikke. Det eneste vi fik, det var en meget stor kasse bonbon til børnene. Men jeg kan fortælle jer en ting, efter cirka 10 poser, så smager det af helvede til. Og den kommer her. Da far var dreng, der var slik en appetitlig ting. Jeg mindes den blanke daler jeg fik af morfar, når plænen var slået. Forventningsfuld sprang jeg til mutter slik med mynten jeg just havde fået. En Bismarcksklump eller tro skulle jeg have. Engelsk lakrids kunne man også tage. En sukkerstang var noget for far, og 3 stykker fløde pernille. Til sidst en fin chokoladecigar, se det var slik, da far var lille. Hvor det bedste for mig var en gummisut. Vil børn i dag have en hundebrud, de vil have tisse, myer og anden mad. En rødden fisk gør barnet glad. Og i stedet for en gammeldags is så stor, sulter børn i dag på et bremsespor. De vil ikke røre konfekt i en skål, men spiser heller et rumpehul. Og drenge der endnu ikke har fået skæg og bukser, går rundt med løsne blikke og tykker på frække numser. De pæneste børn jeg kender knasker på pusse venner.
Jeg selv min lille datter spiser på en klatter. Aha, sagde far og lagde en plan. De her navne, de er bare sand. Men nu er det slut med min kristne søn. Anting vi knægte, nu æde. Hvis blodpølsen kaldes en hundehømme, spiser han den med glæde. Når blomkål kaldes for hjernesteg, med glæde og grøntsager nyd som en leg. Puste stap, døber vi blæk, spudde blæk. Øl og brød, dårlig mave. Alle de ulækre navne til slik fik vi ved til den dejligste gave. Så nu siger vi alle i kor her til slut. Tak til den ærlige hundebrud. Tak til Tisse, Myer og Annemann. Vi røde fisker og bare glad. Ja, nu siger vi alle i kor her til slut. Tak til den herlige hundebrud. Tak til Tisse, Myer og Annemann. Tak skal I have. Nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man kan drille en lidt bedaget far, som tror, at det der med småbørn og barnevogne og den slags, det er et lidt overstået kapitel. Nu skal vi se en gang. Frederik og Louise's far. Kom lige her. Ja, jeg tænkte bare på, skal I ikke snart have en til? En til. Det skal I ikke have til? En til hvad for noget? Ja, en til en lille dreng eller en lille pige. Eller... Nå, en lille dreng eller en lille... Ja. Der må jeg bare lige sige en ting, og det har jeg jo da også sagt til min kone, at hvis vi skal have en til, så er der i hvert fald to ting, der skal være i orden. For det første, så må vi have en rengøringshjælp en gang om ugen, to gange om ugen. Så, vi må have en fast rengøringshjælp. Så må vi have en lille bil, vi må have en stationcar. Nej, vi må have et folkemordtrobrød. Jeg kan simpelthen ikke klistre flere børnesætter fast på den skide cykel. Og alle de der praktiske ting, altså hun må gøre det. Jeg orker det ikke mere. Vel, vi skal have træmmesengen ned fra loftet, og den skal males. Har I prøvet at male en træmmeseng nogensinde? Jeg kan godt fortælle, at jeg har malet den sidste træmmeseng i mit liv. Det har jeg altså. Og vi skal have møbleret fuldstændig om, ikke? Vi skal have flyttet pladespilleren op, så vi skal stå og binde plader heroppe, ikke? Vi skal have banket ledningerne fast på væggen, og børnegitter fra vinduerne, og den blå avis, og... Altså hun, jeg orker det ikke mere, altså hun, og etårsundersøgelser, og vaccinationer, og hun må gøre, og en divan. Jeg vil have en divan inde i arbejdsværelset, så jeg kan sove gennem bare én gang om ugen, det må være et minimum, én gang om ugen. Og fødsler, ingen vandfødsel denne gang, det kan jeg godt sige, ja. Ingen vandfødsel. Sidste gang, der sad jeg i det skide badekar i halvanden time. Jeg var fuldstændig rømtet som en rosin. Jeg er færdig med at være rosin. Og fødselsforberedelse. Fødselsforberedelse. Jamen jeg kan det. Jeg har prøvet det så mange gange. Altså sidste gang, der lavede jeg så mange knibeøvelser, at jeg fik klumper op i halsen. Men okay. Hvis de ting er i orden, så kan vi begynde at snakke om det, så jeg ikke andet end snakke om det. Og ikke ligesom sidste gang, hvor vi havde aftalt nøjagtigt det samme. Dengang vi fik Frederik og Louise og Karoline og Malte og Sofie og Mette. Jeg skal have en hånd i starten. Ja, det er hårdt for småbørnsfamilier i dag, det er det. Det er virkelig hårdt, altså. Det var meget lettere dengang, at vi var børn. Der var det jo mor, der tog sig af det hele. Og i dag, der er det jo sådan, at man deles pænt om det. Ikke sandt? Men det er i hvert fald sådan, at i nogle småbørnsfamilier, der har man lavet den arbejdsdelingsmodel, man kan kalde for millimeterdemokrati. Eller som nogen vil kalde det for millimeterdemokratur. Ja, I kender det godt, at man har været ude og bulle en aften, og man kommer sit hjem til sin kone, og man får losset svigermor, som har passet børnene, man får losset hende ud i en taxa,
for eksempel en 3x34. Ingen svigermor. Ingen svigermor, Klaus. Nej. I som sagt, I har været ude hos nogle gode venner, hvor farmand selv har lavet 3 ugers vin. For en sikkerheds skyld, så kylder I lige et par kolemagnyler ned. Så går I i seng. Ja, altså ikke sådan. Ikke sådan på den måde, vel? Det må jo alt for træt til, når man små børn, ikke sandt? Jo. Så stiller I uret. I stedet for at stille, som I plejer til kl. 7, så trækker I den rigtig længe til kl. 7:03. Ren luksus. Så krydser jeg fingre for, at lille Buller sover rigtig længe, som han er blevet så dygtig til. Så giver I en anden lille godnatkys. Og så slukker jeg lyset. Klokken 4:30. Altså klokken 4:30. Der hører I lang, lang, lang væk en lille, men meget velkendt lyd. Jesper. Musefar. Tag du ikke fugler. Kom nu, jeg ved godt, du er vågen. Det er din tur. Jeg har sådan en hovedbil. Det går over, når du står op. Kom nu, så får du bilen, så cykler jeg. Du vil da ikke cykle til Roskilde. Du kan så godt gøre, du kan. Så gør jeg det i morgen og i overmorgen. Du kan ikke være det bekendt, du kan ikke. Jeg tømte også opvaskemaskinen for dig for i lørdag. Det var da bare fordi, jeg skrev din ansøgning ind på computeren. Ja, men jeg kan jo skrive på den computer, vel? Du kunne da bare skrive på skrivemaskinen. Det kunne jeg jo ikke, fordi der mangler jo farvebånd, og dem skulle du jo købe. Jamen, jeg havde jo ikke bilen. Jo, du havde fået lov til at låne bilen, fordi du skulle ned i Bilkast og tilbudsbærer. Og det var der, du havde lov at købe de farvebånd til min skrivemaskine, ikke? Og det var derfor, du skrev min ansøgning på computeren. Bare lige mens jeg tømte jeg opvaskemaskinen for dig, og så skylder du mig også en tjeneste, og så kan du også godt stoppe det, jeg er syg musefar! Okay. Men så skal du også se at få lært at skrive på den computer. Han har væltet blomstervasen og ser helt uskyldig ud. På et øjeblik forsvinder ugers sove underskud. Og man siger til sig selv, godt du stod op alligevel. Sådan en søndag morgen kl. 4:15. Godt du stod op alligevel. Vi tog sider her alene. Nu er tiden snart parat. Mor hun sov. Så
mor. Og man siger til sig selv, godt du stod op alligevel. Sådan en søndag morgen klokken kvart over fem, godt du stod op alligevel.